filme. Du skal helt til Thailand. Det der siger, at der må godt være for. Selvom vi også har fået det. Vil du holde den her? Jeg skal lige kamera på. Det er på. Ja, så. Fordi den er så stor, og den tager så lang tid om at lette. Det Der er er sjovt også at en fly derovre. Men det er en lille bitte en. Det er en MD-80'er. Er det ikke en stærk? Jo, det er en MD-80. Jeg går lige ned til. Nå, kan du lige se den lette? Men der står en kasse der. Det der er sjovt ved dem, kan se den lette, fordi den tager så lang tid om at lette. Det er også langsomt med at komme derud. Der er også der. Der er også for lang tid. Fordi den larmer meget mere, end de andre gør. Hvornår gør Vi skal lytte til den. Den larmer meget mere, end de andre, når den tager afsted her. Jeg hører, nu begynder den at accelerere. Nu begynder at larme motor. Så kommer den. Prøv at høre. Er det ikke sejt? Jo. Så prøv at se, hvordan det blæser bag den. Prøv at se, hvordan det blæser med vand bag den. Fordi det er så meget tryk på. Det kører da ikke særlig hurtigt. Det tager lang tid for den, for den er så stor og tung. De andre Det er kører meget da ikke hurtigere. særlig hurtigt. Når det kommer lige til, det tager bare rigtig lang tid. Prøv herovre at stå. Ja, nu kører det ikke hurtigt. Sådan! Nu kommer den fuldt her. Nu går den over træerne her. Ja, næste Det kan er jeg til, se det går over den. træerne. Ja, næste kommer den op over træerne. Se der, nu kommer den der. Kan du se den? Kan du se den Ja, der? der! Den kæmpe maskine. Den andre er slet ikke så Jeg store. tror, du skal zoome ind.